Ja, jeg har ikke reddet på en stor nu. Jeg har kun reddet på en lille. Ja, for det er simpelthen det mest undervurderede i dag. Ja, det er lækkert. Det føles næsten som sommer, ikke? Nej, jeg filmer. Den hakker godt nok meget. Hvad? Den hakker godt nok meget. Silas, hvad for en skal du ride på? Nej, jeg vil gerne ride på den der. Du kunne måske starte med at ride på snibbold, fordi så kan du komme før mig, fordi snibbold kommer hjem, når jeg skal ride på den store. Må jeg komme først? Ja. Så rider jeg på Det er snibbold. helt vildt fedt at ride på snibbold. Ja, så fedt. Ja, nu var jeg så meget sammen sammen. Jeg har ridet på dem begge. Jeg har ridet på dem begge, det er faktisk sjovt. Man skal bare have rettet ryg. Sadlen var ikke strammet ordentligt, så da jeg skulle til at hoppe op, der gled den. Hej, hej, Stancy! Det er varmt. Den her ridhjelm med monster varm. Jeg er vant til at have reddet den på. Helt ærligt snibbold. Hey, Rosa, når videoen er færdig, så skal du vise Henrik billedet, hvor jeg er. Nå ja. Så der, hvor vi kigger på hinanden. Så fælder vi hinanden sammen. Og så tager Rosa iPad'en. Vi fælder hinanden Prøv sammen. at se, hvor varmt det er. Og vores læber falder sammen. Du holder mund nu. Så jeg rører den. Hvad? Må jeg gøre min vel? Gå væk. Hun er da også min den her. Nej, kom lige. Jeg beskytter Rosa. Så, Silas. Så. Ej, jeg skal lige prøve. Det er lidt uhyggeligt, når du først kommer op. Lærke, hun er vant til at hoppe på den anden side. Silas. Lidt længere fra bordet, fordi hesten den tænker, at du er forkert. Ved du hvad, du stiger lige ned igen, så trækker du de der bukser op, ligesom om at bukser de skal sidde helt op i taljen. 23 grader i skyggen og 7. Lige nu har du hængerøv. Træk dem helt op. Meget varmt. For helvede, Silas. Du kan tage blusen ud over. Helt op med den. Sådan. Så sætter du. Lad være.